grenen der. Jeg kan snart se en tale. Nu slår rotten helt stille, jeg tror, den kan undgå at blive færdig. Jeg er lidt bange over den. Jeg har ikke sagt det, det piv. Så kan jeg se hende. Hun må ligge og se hende. Det er den anden vej, Frida. Så hun kan se vores bevægelser. Ja, den er derovre. Jeg har fået det. Ej, Frida. Det er rigtigt, Frida. Den der vej derovre, yes. Yes, og nu står den der gren i vejen, så nu kan der ikke ordentligt komme til. Men det er rigtigt, det er derovre, der foregår. Jeg tror, den var det. Skaber den bare lige med hende. Får den. Hvis sådan en slange, der ikke var flyt, så havde den haft en meget lettere med at fange. Man kan godt se lidt, man kan godt se varme. Og bevægelser. Ja. Men den kan ikke... Det er for rotten står helt stille, men den ved godt, hvad der foregår. Den bevæger sig, pulsen kører på den. Nu har den. Ja. Tag den nu. Snart den. Der er ikke betalt sig at kravle over træet, mand. Jeg har en prøve. Det er dumt. Hvor vi lå deroppe, og så nu var der nu. Tænk at bøje sin arm så mange gange der. Ja. Sådan en slange helt. Nu har den. Tag den i kroppen med sig for at kunne angribe. Får den lige om lidt sådan der. Lad det faktisk godt kigge. Og så får vi chok, der kaster telefonen. Hvis nogen får se det. Og få øje på den i hvert fald. Det er det, jeg ved. Eller en dum vej, du kravlede, Frida. Nu har den færdig. Så godt. Du har sgu da snart krampe i benene. Nu får nogle angrebet ved lort. Den skal bare løbe. Rotten. Ja. Nu får den. Nu er det nok. Det er lige sådan, at man er foran, og man er bagved. Den vil helst angribe den på hovedet, nemlig. Med hovedet først. Jeg har været ude for, som man sagde, kom til søvn. Gik det stærkere? For helvede. Var det ikke helt, der holdt i? Så. Hvor er det vildt. Ja, det er ikke sindssygt. Du skal ikke bide, siger den. Nu bliver meget ved med at klemme indtil. For den ikke kan mere. Den går bare at blive. Ja. Og så er det bare for... Det er det sidste forsvarsværk. Og så er det vildt ud. Sådan en slange er sådan noget. Så. Jeg tror ikke, der er mere liv tilbage i den. Det var vist de sidste krabbetrækninger. Det er sådan en, så sådan en ud af. Der er stadigvæk lige lidt. Se, der har åbnet munden, han har fået at få fat på hende, men... Det er lidt liv i den. Prøv at Fridas hoved. Men det sidder i nakken på den. Hun fik fat rundt omkring halsen på den, og nakken på den. Det er meget godt sted.
Så ved hun. Bedst er, hvis hun kan få fat på snuden, det plejer hun at kunne, ikke med det. Den her, den Lykkedes ikke rigtigt den her gang, ja. Ja, plus at hun havde ikke så meget krop med, hun sådan kunne bruge jo. Den lever lidt endnu. Nu snor den i hvert fald. Faktisk. Hvad kan så den nakke en slange? Er sådan et dyr der? Jamen det er der faktisk noget, der hedder desmerdyr, som er også en anden lille gnaver, som faktisk kan slås med slanger og vinde over dem. Men ellers så har slanger ikke særlig mange naturlige fjender ude i Jo. naturen. Der var 2, som der lige hurtigt hæver den på. Mm. Den ene, det var sådan konkret, men den anden, det er en ørn. Ja, fugle, det er rigtigt. Fugle. Ja, store fugle kan godt tage slanger. Det er dens naturlige ven. Udover. Hvornår begynder den mad? Jamen lige om lidt. Skal den lige være helt sikker på, at den er død. Det er stadigvæk Den har en lille det. ven. Den Det er lever benet der. Ja. Det er jo rimelig sygt. Den lever sådan noget stadigvæk. Selvom den har kvalt så sygt meget. Den er ikke været særlig god til at få ordentligt fat på den. Men der får god nok træning. Ja. Yeah. Må se, nu drejer jeg hovedet på rotten ned opad, og kroppen Nu vender bliver det bare grundvej. kvæst. Det er sygt. Nu kan jeg se hendes hoved. Er det ikke det der? Hvor er det? Man kan bare høre dens knogle knække. Nu er det sådan noget salt, der bliver... Det suger jo næsten blodrykker hele vejen op. Ja. Det er sygt. Det er vildt. Det der, det er seriøst vildt. Jeg tror, der stadigvæk er liv i Og den. se, hvis du tager hovedet helt tæt på lige her, så kan du se, hvor langt tilbage den små faktisk går. Okay. Den går faktisk hele vejen næsten op. Går også, hvis der man skal bare ud, så går den op nogenlunde hertil. Og så bare hele vejen herned. Nej, der er fået noget kval, den der, mand. Så den har Det er en helt sindssygt slåskommer i stor. dag. Jeg tror, der stadigvæk er liv i den. Sygt. Jeg skal bare tage den. Den lever stadig og alle den knogle næsten er brækket. Den får den løsning, og så sådan en løber rundt, som lige følger med, så bare hap lige følger med. Ja. Så skal man bare lade den løbe ind. Den kan aldrig slippe. Den først har fået sat på den. Aldrig. Fika, du skrider bare. Vil du også se, hvordan det er? Frida, hun æder måske så kan du også lære hende det. Ja. Så hun er meget god til at fange. Eller han er meget god til at fange.